Så er vi tilbage. Velkommen til et nyt afsnit af Fredagsbaren. Kan du mærke, at du er den her? I dag er vi taget på Hatch Boots & Bourbon, som ligger inde på Istedgade. Hvor min kære ven Toke engang mellem er gæstebartender. Velkommen til. Mange tak. Selv tak. Vil du fortælle lidt om stedet? Ja, altså det er jo som sagt Hatch Boots & Bourbon, så her kan man komme ned og købe nogle hatte og nogle lækre støvler, og så kan man få sig en god bourbon ved siden af. Fedt. Og i dag skal vi lege lidt med whisky. Det er forskellige afskygninger. Vi skal starte med en bourbon cocktail, en mint julep. Ja. Som du er styrmand på. Ja. Til det skal vi bruge et rocks glas, selvfølgelig. Og så skal man bruge en god håndfuld mynte, som lige får et godt squeeze. Hvorfor slår vi det? Så vi lige får alle olierne ud af det, og det genialt. Får lidt mere smag. Og så får den lige to dash bitters. Og sukkermæssigt, vil du have noget sukkersyre? Du bruger bare... Bare helt almindelig hvid sukker. Fedt. Det tror jeg alle har derhjemme. To skefulde. Bourbon? Ja tak. Meget? Lidt? Bare til toppen. Så meget? Ja, sådan en god 6 cm. Sådan der. Og lidt hjemmeknust is. Det er nemlig rigtigt. En frygtelig masse knust is. Og... Den lige rører os godt. Så vi får opløst sukkeren. Og så kan man lige toppe den med lidt ekstra is. Sådan der. Lidt smuksering på toppen. Og lidt garnish på toppen. I form af frisk mynte. Så har man faktisk en mint julep. Meget simpelt. Jeg bliver også lige nødt til at smage på den, nu hvor at, du giver den så meget kærlighed. Faktisk dejligt frisk med mynte og sukker. Ja. Og bare lige sådan mixet op en gang. Der er også noget, der hedder rye whiskey i forhold til bourbon. Og på den, der laver vi lige en lækker Manhattan. Hvad er forskellen på de to? Jamen, rye er jo bourbons beskidte fætter. Den er lavet på 51% rum. I stedet minimum, for ja, minimum 51% rum, i stedet for de 51% majs, som der er i bourbon. Så der er lidt mere kick og lidt mere spicy noter i den, i forhold til bourbon, som er forholdsvis sød. Og så er det jo i Manhattan, er det jo to dele rye whiskey og en del en sød vermut. Rød vermut, om man vil, hvis man er nede på det stadie. Man kan også putte lidt bitter i. Jeg kan godt lide orange bitter, faktisk. Så mine orange bitters. Så finder jeg noget is. Sådan der. Og så skal den jo faktisk op i sådan et kubglas. Ja. Som der er nogle typer, der hater på. Hvilket jeg ikke forstår. Det er der ingen grund til i hvert fald. For jeg synes jo, det er det mest maskuline glas at drikke af. James Bond, Hemingway, ikke? Og der er ikke noget is til at dilute. Det er jo faktisk de sådan hårdt slående cocktails. Ja, lige præcis. Altså, glas tror jeg ikke, man skal spekulere så meget i. Drik de cocktails, man godt kan lide, uanset glasset. Og det er jo et pisseflot glas, så det er... Ja, elegant. Elegant, ja. Rør det et par gange over noget is. Op i glasset. Og så kan man toppe med et lille maraschino-bær. Det har jeg snydt lidt indenfra, og det var klar. Fedt. Tak. Sådan der. Dry Manhattan. Ja. Mynte på gulvet. Skal vi smage på det? Lad os gøre det. Kæft, det er godt. Du tog kirsebær med? Ja. Fedt. Det var en Dry Manhattan.